Halløjse YouTube. Hej. Det er endnu en Team Fortress 2 video, men nu snakker vi bare ikke over Skype. Nu sidder vi lige ved siden af hinanden. Og vi spiller selvfølgelig en CP Orange, som vi plejer. Så måske har I lidt problem med at høre mig. Han sidder nemlig lidt længere væk. Shit. Ja, og vi siger lige vores våben. Ja, og lige en ting. Han spiller Soldier, jeg spiller Pyro. Jeg kan godt lide Pyro. Ja, jeg har fedtfjerneren, Scorch Shot og Lollipop, som jeg plejer. Og Jeppe, han har den sorte boks, raseri og særskov. Jeg tænker bare, jeg skal nok gå for. Jeg har bare ikke chance for sådan. Ja. Det er godt seriøst, jeg har aldrig set en ingeniør på. Proud would say nothing else to do. Husk at skrive en kommentar, hvis de har noget. En mand, der skal spille til næste gang, eller noget, vi gør forkert, eller noget. Om jeg har problemer med at høre os, eller? Ja, det skal vi nok lige få gjort om. Har de taget det på deroppe? Ja. Og jeg har en 4-2 score. Og jeg har en 3-0. Vi kigger lige på Gunløs. Ja, så sådan. Oh, fuck, man. Gælder med. Og ja. Define control point, hvad så? Shit. Kom nu, dig der for, tror jeg. Gå du til attack. De tager det sgu. Er de alle sammen døde? Ja. Det var ligesom ham der someone else der. Jeg synes, det var også sådan. Ja, og vores teammate, han løber bare. Det kan godt være, at vi filmer en video mere i dag, tror jeg. Ja. Og så spiller vi nye mænd. Ja. Der tror jeg spiller scout. Det gør jeg så ikke. Ikke når du har før. Jeg skynder os fuck. Når det. Han må ikke ramme os. Det er sige 2. Jeg kæft, det var ellers hurtigt. Jeg står bare camper med den her sådan der. Men nu går... shit. Det må man... jeg skal ligesom selv. Shit, der kommer en heavy. Jeg har en 4-1 score. Jeg dør også ham, jeg døde i. Jeg fik en mig score. Jeg tror, jeg tager... Det synes jeg ikke. Det er 2 laps. Laps på det. Den er bedre til bruge. Shit, jeg hader heavies, mand. Nå, så fik den. De spammer. Lort. Så jeg venter på dem. Fuck, jeg lækker. Jeg ser det. Og hvis I kan høre nogen i baggrunden, så er det bare min mor. Nej, jo! Jeg kan ikke gøre noget, når jeg er på lang afstand.